Okay, lad, vil vi gerne lægge en, altså vi kan misfire på en, måske ja. Ellers så lægger vi ikke. Vil du lige det ikke? Nej, det er bare på målspar. Ja. På alle dødbold, så er der kun en, der ligger fri. Og har jeg også stået? Ja, har du stået nu. Gør så her, drenge. Er det... Ej, hey, hvor er vi på vej hen, uden at gøre sådan her? Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg ikke her. Jo, jeg er sulten. Sulten mand. Jeg skulle da godt ud. Kom nu, vi har mange over kanterne. Drenge, hvis de stiller sig kompakt igen. Så træk bare ned i forsvaret, så kan vi slå lange bolden meget lettere. Okay, vi er klar. Vi kommer på 1, 2, 3. Kom, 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 kom,